Hej alle sammen. Klokken er der lige nu 6:30. Jeg vågnede klokken 5, så jeg sidder og redigerer vlog, for jeg gik bare i seng her i går. Jeg kunne simpelthen ikke redigere noget. Så jeg lige sidder og redigerer. Jeg var ikke stadig color grade den, og så skal jeg gemme den ud og sådan noget. Men jeg vil op i seng igen. Jeg tror, jeg sætter min alarm til 8-tiden eller sådan noget. Kan jeg lige vågne der? Altså, kan jeg gå op til display bagefter, så må jeg prøve at se, om jeg kan nå color grade den på et eller andet tidspunkt. Men godmorgen. Jeg vil lægge mig til at sove igen. Så yes. Vi ses lige om lidt. Hej alle sammen. Nu er klokken, den er blevet 9. Jeg er på vej op til display, og så skal vi over til noget ud at filme bag, lige snart jeg kommer op, tror jeg. Eller jeg håber lige lidt, jeg håber lige, der lige er om en halv times tid. Jeg ved det faktisk ikke, men fordi så kan jeg lige nå color grade vloggen og gennem den ud. Men nu må vi lige se, det kan godt være, at jeg er nødt til at vente med det. Men jeg er på vej op til display nu, og så se, hvad der sker derfra. Det ligger sygt tæt på det her hostel her. Så det er bare lige forbi her, så er det lige herop, så er jeg ved. Lad os gå derop. Jeg er sygt smadret, jeg er virkelig træt. Så er vi på vej væk fra display. Jeg har lige fået color graded hele vloggen til i morgen. Den var rimelig lang, vloggen der kom op i dag. Så, eller til i morgen til i dag. Den var rimelig lang, den video eller vlog i dag, så tog lige lidt tid. Men jeg har ikke rigtig, jeg skal lige have lavet thumbnail, og så skal den lige lægges op. Den er ved at rende derude nu. Men vi er færdige inden kl. 15, så det kan jeg nå at gøre, når vi er færdige med at filme. For klokken den er ved at være 10, og nu er vi på vej ned, hvor vi skal filme. Jeg kan godt se på dig her, for det er kamp for dig. Nu er vi kommet til sådan noget her, noget custom house. Laver de køkkener? Jeg tror det er sådan. Okay, jeg ved ikke rigtig, hvad de gør. Men de har nogle lækre køkkener, vi skal bruge. Jeg tror, man kan customize køkken. Det giver meget god mening med deres navn. Men så skal vi bruge det der køkkenbord der, hvor jeg skal rigtig stå og lave køkkenløjer. Men det får jeg se, når det kommer ud jo. Man går helt lækker sulten jo. Så er vi færdige herinde med det der custom house, der havde de køkkener. Og nu skal vi bære alt det her lort tilbage. Jeg har fået den allertungeste kasse. Så lad os lige komme tilbage til display. Det ligger lige heroppe. Og det er heldigvis ikke så langt. Så er vi ved display nu. Nu skal jeg lige op og få renderet videoen ud, så den kan komme op på YouTube. Og så skal jeg lige få lavet thumbnail færdig. Ja, undskyld, hvis jeg har sovs i hovedet, men jeg har spist alt muligt i de optagelser, vi har lavet. Men det får I jo se på Spørg Kasper-kanalen om snart. I skal ikke spørge mig, hvad der sker lige nu. Jeg kunne nok godt forklare jer det, men nu skal jeg i hvert fald have kontakten til I angående mit tøj. Så snakker vi ikke mere om det. Vi skal ud og filme lige om lidt. Eller der er lige noget tid til, men jeg har forordnet alle de ting, jeg skulle. Nu skal jeg lade kontaktlinser i, så at, jeg kan se noget. Det er måske en meget god idé. Og så finder vi ud af, hvad vi skal derfra. Nå, men vi går lige ned og koger og får filmet noget, så ses vi lige om lidt igen. Jeg kan ikke rigtig sætte det her kamera med, for det er sådan noget hemmeligt nu, jo ikke? Vi får rigtig, altså, vi bliver rigtig grineren. Så er vi færdige ude i byen, og nu ham aben her bagve, han vil åbenbart lave en video. Så det bliver jeg så tvunget til. Er der fint lys nu? Fuck, den er skønt. Det er rigtig godt lys, det der. Ja, skal vi tænde en til? Jamen, hvor fanden må du sætte den henne? Ja, det skal vi lige filme nu. Nu er klokken en del mere her ved display, og jeg er faktisk en af de sidste, der går herfra nu. Det er blevet mørkt udenfor, vi fik filmet det til Albers kanal. Og jeg skulle lige sige, hvor fanden er mit kamera, men det står endda i hånden. Kom nu op, mand.
Nå, men vi fik filmet til alle vores kanal, der lånte han lige mit kamera, så det skal jeg lige sætte den her videoen til ham og sådan noget. Sådan der. Nu skal jeg over til hostelet, og så skal vi lige ind der. Men lad os komme over til hostelli. Kæft, det er bare den langsomste, det der, mand. Nej, jeg skal ikke til ferie, jeg skal til stuen. Og i dag der har jeg ikke glemt min kuffert her og display. Nu tager jeg den faktisk med hjem, så jeg kan få noget rent tøj på. Jeg skal lige redigere en video for Benjamin her nu. Jeg skal nok lige lave bag... Jeg siger, hvad fanden laver jeg? Koger for vildt. Jeg skal nok lige opdatere. For jeg skal fandme også ud og have noget æde på et tidspunkt. Jeg skal have noget aftensmag. Jeg vil have kraftedeme i storbyen, mand. Så skal man da fandme have noget rigtig luksusmag. Jeg skal ud af, jeg kommer altid til at gå ind i den der. Fandme ud og have noget luksusmag nu her. Jeg ved ikke rigtig... Der er fandme gode lys herinde. Jeg ved ikke rigtig med hostel, men gør de rent herinde? Min seng ligger bare sådan, den gjorde, da jeg gik. Så har de været. Det kan være, de tror, jeg havde ikke. Heldig ikke. Nå, men der er lavet noget, jeg sjover. Vi ses lige om lidt. Nu er den lige ved at... Jeg kan simpelthen være at hente nogle filer, som jeg skal redigere i. Til Benjamin, så jeg vil lige hoppe ned, det tager lige en halv time, nemlig, så jeg vil lige hoppe ned i 7-Eleven og lige købe nogle sager. Desværre så skal jeg netværksdel med min telefon, fordi nettet her, det er så røv der. Men det er godere, det vil være på ophold, hotelophold, hostelophold. Jeg vil smutte ned i 7-Eleven, det ligger lige hernede. Det er det bedste aftensmad, jeg kan finde på. Super. Jeg er rimelig sulten, så jeg tror bare, jeg køber en masse snask derinde fra. Nu må jeg æde det, for jeg overgår ikke rigtig at finde noget sted her. Altså, jeg tror, der er sygt mange spisesteder lige hernede, så jeg ved det ikke. Jeg tror bare, jeg går i 7-Eleven, køber snask. Det er en sikker vinder hver gang, og så gider jeg ikke rigtig at komme ned igen, tror jeg. Men det må vi lige se på. Lige nu er jeg faktisk rimelig træt. I hvert fald efter planen lige nu, så skal jeg først møde kl. 10 i morgen. Den kan selvfølgelig nå blive ændret, men... Så jeg har vist lidt tid at sove i morgen i forhold til, at jeg ikke skal op klokken 5, som jeg gør i dag. Den sundeste aftensmad EU, jeg har fundet her. Det er lækkert. Jeg er sygt grinerne over, at lige herinde på den her, lige her ved siden af, der ligger der sådan et motionscenter, hvor folk de står sådan, jeg dyrker motion i fitnesscenter, hedder det. Står lige sådan, man kan se det rigtigt, der kommer jeg bare gående med to monster og bare min fede mave og bare den der pose fyldt op med godt og nede for 7-Eleven, sådan kigger jeg lige ind, får lige øjenkontakt med en kvinde, der står derinde og bare sveder træn i gør, så kigger jeg bare på hende, og så går jeg bare videre. Ja. Og jeg har kraftet med sovsen med, jeg skal stadig huske at få sendt den til ham. For helvede, mand. Ham, der vandt den. Nå, jeg vil få frødet det her mad her. Mad. Vi har forfrødet, og så skal jeg redigere. Så ses vi lige om lidt igen. Jeg håber, I kan overleve med, at jeg lige står nøgenhands her. Jeg vil hoppe i seng nu. Jeg har fået redigeret klokken lidt over 12. Jeg skal møde display klokken 10, så jeg kan sove længe. Eller det kan jeg ikke, for jeg skal redigere vlog i morgen tidlig. Det er planen, så står jeg lige op, og så kan jeg lige sidde og hygge mig med det. Lige hyggeprut og redigere, og så er jeg klar med det. Så jeg vil stå op klokken... Ja, hvis jeg skal være der klokken 10, så skal jeg nok op klokken 7:30. 7:30. Fuck, jeg burde bare redigere nu, men jeg er simpelthen så fucking smad, jeg gider ikke redigere. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. I morgen skal vi ud og optage igen. Vi skal ud i byen, men det får jeg se. Tak fordi I så med, og jeg håber I nyder de her vlogs, hvor jeg er i København. Jeg ved godt, jeg har ikke fået så filmet så meget igen fra det, vi er ude og filme bagefter. Men jeg håber, det går an. Jeg håber i hvert fald, I nyder at se med. Vi ses i morgen. Hej hej.